så velkommen til den her video. I dag så skal vi ind og spille noget Roblox Rise. Men der er én ting. Der er en lille twist. Jeg vælger kun at bruge jeg bruger revolver til alle mine loadouts. Skal der være revolver. Og hvis jeg ikke har revolver, jeg siger det bare, så sparer jeg penge op, ikke? Gå hen på Bondlys. Jeg har nogle af dem nemlig. Køber den, køber den, køber den, køber den, og jeg køber den. Jeg køber det, hvis jeg bruger noget andet. Det tager sikkert mig noget tid at spare det op, ikke? Men ja, det vil jeg jo købe så, ikke? Nu siger jeg en mere ting, før vi begynder på videoen. Så vil jeg også købe skin cases. Så vil jeg købe nogle skin cases. Det er ikke så dyrt for 4.000 Robux. Det er ikke så dyrt. Så jeg kan nemt få tingene inden for kort tid. Bare giv mig noget tid, så har jeg pengene til det. Jeg kan ikke helt gifte pixel bonding. Jeg skal lige til at sige, at det er Hubi, men jeg har den. Og den her. Så begynder vi på endnu en runde. Sådan der. Venter vi lige på, at de kan komme ind, så venter vi lige på, at de kan komme ind. Godt ind. Der er ikke nogen mennesker. Cancel lige her, ikke? Nu vil jeg gerne lige vise jer mit movement og det hernede. Det jeg har, det er det hernede. Jeg gør normalt, hvis jeg skal vælge noget, så vil jeg gerne have pinball, revolver, crowd, og så, det sidste jeg gerne vil have, det er satchel større. Det er nemt sådan, ikke? Jeg kan finde ud af en hel masse ting. Jeg er bare ikke god til sådan noget her. Se. Det er der mange YouTuber, der vil have ramt, ikke? Ikke mig, jeg er nogen. Jeg er ikke god til det her spil, ikke? Går vi lige herover, skifter vi lige på, tager en minigun. Og så er revolver. Fordi hvis jeg ikke laver det her med revolveren, så skal jeg gøre det. Gør jeg normalt altid det her trick, hvis jeg skal gøre noget. Og hvis jeg havde en trowel, så vil jeg gøre sådan her. Så jeg har det her. Gå op her. Og så skal du bogstaveligt talt bare slå på væggen. Og du kan faktisk, nu siger jeg bare, hvis du har din minigun, og du har brug for at blokke skud, kan du bare gøre sådan der. Det jeg gør, det er, at jeg trykker F for quick melee. For at slå ind direkte, efter du har gjort det. Når du lige har klikket, så sætter du væk, og så kan du placere dit våben tilbage. Igen, ikke? Det kan man nemt. Du skal bare lige lære det, så kan man sådan, du vil jo skyde væggene ned nemlig. Jeg vil gøre sådan her, hvis jeg skulle gøre noget for at vinde over for hende. Så vil jeg kunne gøre sådan noget. Og så vil jeg kunne... Boom! Det vil jeg kunne gøre, hvis der var mange, der supportede mine videoer og sådan noget. Kaster jeg en på her. Kaster væk her. Jeg rører væk. Og væggen rører på dem. Det er ret klart, ikke? Den nye måde, jeg også kan. Vi tager en grenade launcher. Så kan du tage en subspace tømmer. Jeg vil gøre det. Nu lærer jeg bare lige nogle tricks, jeg vil gøre. Jeg bliver sendt væk. På siden opad. Løb op i den. Grenade launcher. Grenade. Hvis jeg ikke lægger så meget, så vil jeg kunne gøre sådan noget. Nu vil jeg gerne lige vise jer, hvor dårlig jeg er til Roblox Rise.
Prøv lige at se, hvor dårlig jeg er til dem på det nu. Jeg er ikke engang. Jeg tror, der er mange, der ved, hvor jeg er. I Subspace Swimmer, ikke? Der er mange, der vil gøre sådan noget, så de flyver, ikke? Det er ikke det, man gør. Finder et åbent sted, ligesom med vine. Det er en god, ikke? Så slider du op i den. Så flyver du højere over det hele. Flamethrower. Hvad er det nu? Så det jeg elsker ved, at jeg har lært en hel masse herinde. Jeg har kun lært det, fordi jeg har spillet, ikke? Det er, jeg kan gøre sådan noget her. Jeg vidste ikke engang, jeg kunne selv. Jeg vidste ikke engang, jeg kunne selv gøre det her. Kaka. Dræber man lige. Hvis du bare har brug for ikke at damage til noget, klik sådan her. Du damager en skid her, ligesom. Kom an på, hvor hurtigt du er. Du kan, altså, du viser lige nu. Hvis du gør sådan her, mens du slår hende. Du damager hende. Det er sjovt. Fordi hvis jeg går hen og tager en trowel, det vil en væg foran mig. Kaster den op i hovedet på dem. Det skal jeg ikke. Lav endnu en. Kaster dem op i hovedet på dem. Det kommer an på, hvor lav den er. Hvis jeg gør sådan her, eller sådan her, flytter den opad. Det er ikke klogt. Så ser jeg den igen. Kan placere den nedad. Og så se sådan. Fordi så blokker jeg personen inden. Det er meget lige noget. Sådan der, ikke? Så nu gør vi det. Så sådan her. Gør sådan her. Se. Nu skulle man håbe, at det var rigtig godt, ikke? Det er det jo. Hvad? Der er ikke nogen ved døren. Så du kaster den sådan der. Så damager du. På samme tid med, at du gør en måde. Du kan også sådan her. For at skyde med. Hvilke våben du har. Hvis du er en mænd. Og du har. Du har en trowel. Og så. Det er det eneste du har. Placer bækken. Skynd dig. Sådan der. Personen skal sådan. Der var jeg for højt om, ikke? Men det er faktisk du mest skal kunne, ikke? Hvad jeg synes du skal kunne, hvis du er ny til det her spil, ikke? Det er, når du starter, nu giver jeg lige et tip, for hvis du gerne vil gøre det meget nemmere, når du starter. Du starter nemlig med en handgun i sådan noget arbejde, ikke? Så har du fist, og så har du granat. Jeg bruger aldrig handgun generelt. Jeg bruger mere revolver og sådan noget. Så finder du sådan en her ved. Sådan en er der i nærheden. Kanten på arena. Hopper du op her, så går du sådan her. Så slår du med din fist, og så har du de våben du gerne vil have. Så nu viser jeg lige noget sejt jeg har lært. Jeg har lært det på grund af alt muligt andet. Du kan stille dig sådan her. Så kan du sådan. Det er sådan, der er mange måder man kan gøre det her på. Hvis du er en der har alle ting inde på spillet, du kan alle, og du gerne bare vil hygge spil, så skal du tage sådan en her, pop den, køre sådan her, og så kan du hoppe afsted, så kan du få den, og kan du attack, det er det jeg gør normalt, hvis jeg er i ned inde på en server, så flygter jeg væk på den her måde, hvor jeg slider, og så kommer jeg rundt om det. Du kan også slide, og så jump. Det vil jeg vil personligt ikke gøre det. Jeg er mere til, hvis man gør sådan noget her, simpelthen, ikke? Du kan også gøre det, hvis du starter op med en hel masse ting, ikke? Og har satchels, så vil jeg sige, kaste 2 satchels, når du starter et game, ikke?
Så er der placeret med. Du har den her. Men så når du har det sådan her, du har placeret det, så kan du gøre sådan her. Og lige nu lærer jeg bare folk, dem der er nye til. Jumppadden, den er ret ny i spillet, den har jeg ikke prøvet så meget. Jeg ved i hvert fald, hvis jeg gør sådan her. Ja, kunne man ikke. Hvis man gør sådan her. Så kan man sådan på en måde booste sådan. Og det klogeste vil være, hvis at... Nu skal jeg lige her. Denne. Tager jeg salt. Ja, jeg skal lige sige. Gør det. Så tager du fisk. Og den. Okay? Så har vi 2 gode ting. Hvis du gerne vil have en insane movement, så skal du kunne gøre sådan her. Jeg kan nemt gøre det inde på en server. Jeg vil gerne bevise, at jeg kan gøre det. På en normal NV1 server. Så jeg loader lige en NV1 ind. Og så når jeg har loadet den NV1 ind, så vil jeg lære lidt, hvordan jeg hopper rundt og dogs, mappet dogs. Det er overpowered, hvis man gør det rigtigt ind på dogs. Det er der forskellige måder, du kan komme an på rundt. Nå, der var ikke nogen, men vi lå der stadig ind på en runde. Meningen er, hvad spiller jeg egentlig på? Jeg spiller på Frankrig. Jeg skulle fandme ikke, hvordan jeg gør det. Så er vi på vej. Så der er lige derovre. Godt, så går vi ind. Nu viser jeg dogs-mappet som det første. Fordi dogs, ved jeg, er overpowered godt, når man bruger det rigtigt. Så det jeg normalt vil gøre, han er 149. Det er ret svært. Han er på telefon. Det er meget svært. Du tager sådan en her, så tager du en revolver, og så tager du fisk. Så er der sådan en her. Du kan også gøre det, at du skynder dig sådan herover af. Hold space nede. Kommer hurtigt op af. Så jeg er lige derovre. Boom, boom, boom. Let's go, gutter. Yeah. Let's go. Vi spawner herhen igen. Jeg ved godt, hvor han går hen, så han er lidt over på mig. Han er ret god, ham her. Jeg spiller mod. Kan man godt se på hans gameplay. Han er nede under. Det betyder, at han kommer op herover. Se, han kom op på en eller anden måde. Det undrer jeg sikkert, hvordan han kom op. Det skal jeg nok lige vise. Nu spawner jeg nemlig herinde. Kan jeg nemlig gøre den meget nemmere. Så har vi lige den her som en boost. Det er conesene her. Conesene kan booste ekstremt højt op. Han er lige derinde. Ja, så jumper han mig. På en eller anden form måde er han god til det her. Han hopper ned der. Hvad med han kommer? Se. Så han hopper op på den ene del herovre. Og så helt op. Det er det. Man kan også gøre det med kejlerne. Se. Nu er jeg hurtigt oppe. Vi så bare lige ekstremt mange skyder. Det er det, hvor du
er dårligt. Så er det bare... Fuck. Nej! Men I så godt, hvordan jeg hopper om, ikke? Det er det, man gør, når man vil grind det her spil ekstremt meget. Men nu hopper jeg rundt om ham på den her måde. Så holder jeg spacen nede, og så putter jeg min A'er frem med det samme. Og han har lyd på det sit spil, det har jeg fandt med. Det man gør, når man sådan har det på kontrollen, hvordan man spiller det her spil, så du gør alle mulige ting. Ligesom jeg kan gøre sådan her for eksempel, uden at... Og bevæge rundt om ham, ikke? Ned her. Rundt her. Det er det, jeg normalt gør, hvis jeg må bruge alt hvad det, ikke? Og hvis der er nogen af jer, der elsker at se tanker-videoerne, ikke? Bare se, hvordan han spiller. Han gør det præcis samme som mig på en måde. Han gør det bare meget anderledes, end hvad jeg gør. Og han vil gerne have en remix. Det tager vi ikke imod. Men, nå, jeg får noget til min sejf. Der er nok. Og en rap. Okay. Der er nok. Undskyld. Så går vi den op, ikke? Det skal man aldrig gøre. Det lyser alt for meget. Men det er lige meget. Det er meget lige meget. Det er ekstremt lige meget. Men det var det for den her video i dag, så vi ses. Peace!